Hej og velkommen til Luna Hobby. Jeg skal lige ind her og se om der er nogen der kommer på. Læg med lyden. Jeg kan se at Jonna ser med. Og jeg kan se at tælleren er i fuld gang med at køre. Velkommen til. Hej til Marianne og Mette, Anita, Helle, Linda og Annette og Camilla. Håber du har en god ferie, Camilla. Og Tina ser med, Jonna ser med, Mona er med. Og Astrid. Hej til Linda. Og hej til jer alle sammen. Hvor er det altså dejligt. Majbrit kigger med. Fantastisk. Nå, nu ser det ud som om, at min tæller, den... jeg kan se, Anna er med. Hej til Anne. Jeg kan se, at den er gået i stå med at tælle. Og så er der nogen, der fortrød, tror jeg. Der er nogle flere, der fortryder. De vil måske ikke se, at jeg leger med sut, men det skal vi. I dag så har jeg faktisk tænkt mig at lege lidt med denne her. Og jeg tænker, at jeg vil lege med den på to måder. Måske lidt som, eller en som den er, og så en, hvor vi putter den på et kort. Og med det bliver. Det er dejligt. Jeg tror, I alle sammen har opdaget det. Ellers så kommer I til at opdage det. Jeg går lige herned. Det er sådan, at jeg har jo fået at vide, at min ældste datter er gravid. Og derfor så har jeg fået sådan lidt forskellige opgaver. Og så er der også nogle opgaver, man tager af sig selv. Og nu kan jeg få lov til at lege med børneting. Og så bliver jeg simpelthen nødt til at investere i den her sut. Og det er simpelthen fordi... Eller ikke fordi, der er flere grunde til det, men jeg er jo ved at lave det her babyalbum, og det har jeg vist nogle billeder af. Og når man laver sådan et album, jeg er ikke nået videre end det, jeg har vist tidligere, men når man laver sådan et album, så vil man jo gerne pynte med noget. Og jeg tænkte, den der sut kunne være rigtig god at få herind. Og nu går jeg lige herned og finder lige noget andet. Jeg har også en anden dej, det er ikke en Marianne dej. Men der findes sådan en lille deje her, som kan lave sådan nogle søde små sko, for eksempel. Og det her, det er jo perfekt at lave sådan nogle sko og sætte på et eller andet sted. Eller bruge dem som noget pynt, som min datter kan putte på, når hun har sat billeder ved. Og det er lidt det samme, jeg faktisk vil gøre med den der sut. Jeg tænker, at den skal blive en del af det her album. På en eller anden måde, hvordan ved jeg ikke. Og det, vi sætter den heller ikke i albummet i dag, men jeg skal have lavet, så den kan indgå i albummet. Jeg har også noget sutteflasker og andet, som jeg gerne vil have ind i det her album. Så derfor så skal vi lege lidt med den her sut. Og som sædvanligt, så skal vi trække nogle gavekort. Så jo flere der er, jo flere gavekort kommer jeg til at trække. Jeg siger det bare. Sådan er spillereglerne herinde. Men allerførst, så er den jo... ny og frisk for fad, så jeg bliver lige nødt til at skille den ad her og få taget den af tape. Og der er det jo sådan, at jeg opbevarer det jo ikke i de her poser. Jeg putter det i lynlåsposer. Og nu kan jeg lige tage denne her frem. Så når jeg sidder og leger med sådan noget her, så lægger jeg det som regel op i sådan en lille kasse, jeg har lavet. Så jeg lige har styr på mine dele. Jeg skal lige have alle delene af, og så skal jeg lige have pillet tapet af den her. Og det er ikke fordi, I skal se, at jeg laver min pakke, hvor det skal opbevares henne, medmindre der er nogen, der er meget interesseret i det. Men det er bare mere, at jeg ikke pludselig får det her klistret på noget, det ikke skal. Så er det godt at have lidt negle. Og så river vi lige det her tape af. Hvis man kan få fat i det. Sådan her. Og lige det sidste smut. Så skulle der være meget let, der klister på denne her.
Og det bliver lige det første, jeg gør. Så skal vi lige gennemgå dejen for dem, der har lidt svært ved at se, hvad er hvad her. Og det kan så godt være, at det her det er en af de lidt nemmere deje. Men der er jo altid nogen, der er nyere i denne her verden end andre. Og derfor så skal vi også lige sørge for, at vi hjælper dem på vej. Jeg skal blandt andet bruge nogle rester af det karton, som er et Luna hobbyark. Det, der hedder Lyserød Hjerter, tror jeg, den hedder. Jeg skal lige se, jeg har en liggende knar her for at kunne huske, hvad den hed. Den hedder Lyserød Hjerter, ja. LUP 230103. Jeg kan lige tage den op for dem, der gerne vil have det lidt tæt på. Hvis I vil se det. Sådan der. LUP 230103. Og så hedder den Lyserød Hjerter. Sådan. Hvis man har svært ved at få skrevet tingene ned, imens vi er live, så kan man altid se filmen igen. Og man skal være opmærksom på, at her på Facebook, der ligger de i 30 dage. Men ellers så kan man altid gå over på YouTube-kanal og finde de film, vi har lavet. Og mine film vil man også kunne se over på min egen YouTube-kanal. Så der er flere valgmuligheder. Jeg kommer til at bruge rester, tænker jeg i dag. Men for at gennemgå denne her, så har vi en base til sutten, og den er stor, fordi det faktisk er et lille hæfte. Og der kan man faktisk gøre noget, det tænker jeg egentlig lidt, vi skal. Det tror jeg faktisk, vi skal. Det her, det er selve omkredsen på sutten. Så har, nu skal jeg holde den her ned, så har sutten den her ring, som vi kan se her. Så har vi håndtag på sutten. Det sidder der. Så har vi nogle forskellige dele her. Og det her, det er månen, som man ser her. Så har vi hjerte, som man ser på den her sut. Og så er der en bamse. Og den består af et hoved, en mule, eller hvad man kalder det, god aften, god aften. Det er altid dejligt at kunne se udsendelserne igen. Og her der er øjne, næse og mund, altså det vi ser herinde. Det eneste, der ikke er med, det er de hvide prikker. Dem laver man med en eller anden form for hvid liner. Man bestemmer selvfølgelig selv, hvad det skal være. Og nu vi lige sidder og har gang i det her, så kommer jeg faktisk til at tænke på, at jeg tror, jeg vil lave lidt mere, end jeg egentlig troede, jeg ville. Fordi vi laver denne her alene, tror jeg. Så laver vi en sut, hvor vi ikke har omkredsen på. Og så tror jeg, vi laver nogle flere af dem her. For så kan man lave et lille album. Aha. Altså, nogle gange så kommer jeg i gang, og så sker der noget op i mit hoved. Og nu sker der det, at jeg tænker, at vi skal lave noget mere. Men jeg arbejder kun med rester i dag. Så jeg starter lige med at få skåret den her i hvid. Og det gør jeg herude til siden i min Big Shot. Jeg tænker ikke, I behøver at se, hvordan jeg gør. Så vi skal i hvert fald bruge en af dem her. Og hvis jeg skal lave et album, så skal vi bruge noget mere. Så jeg skal lige finde nogle flere rester. Så nu laver vi lige et par stykker og ser, hvor mange jeg kan få ud af lige de her stykker. Karton, jeg har taget frem, og jeg håber, I kan høre mig. Lige i dag har min stemme bestemt, at den vil være lidt rusten igen. Og når jeg så går herover bagved, så kan det måske være, at det er lidt svært at høre, hvad jeg siger. Men kan jeg få en mere på her? Det kan jeg ikke. Så er det godt, at jeg har flere rester. Og det har jeg simpelthen både af det lyserøde og af det her hvide gummiabankarton. Fordi jeg jo laver det her babyalbum. Og så kan man altså godt få en masse af de her lidt skæve, underlige rester. Hvor man tænker, hvad pokker skal jeg bruge dem til? Og jeg bruger dem til alle mulige sjove små projekter. For gummiabankarton, det er vi jo også så heldige, at det er faktisk okay at farve. Det synes jeg i hvert fald.
Nu tager vi lige nogle ekstra af dem her. Hører mig fint. Ej, hvor er det godt. Det er dejligt at høre, at I kan høre mig, når jeg står herovre. Fordi nogle gange så er der nogen, der siger, at I ikke, eller man ikke kan høre mig. Og jeg prøver at snakke så højt, jeg kan. Også selvom jeg står lidt herovre og larmer. Det kan nogle gange godt være lidt irriterende, når man ser en live, og så forsvinder verden. Og så bliver der helt stille. Oh, undskyld. Og hvis der så ikke er nogen, der skriver noget i kommentarerne, så kan man godt blive lidt i tvivl om, er der egentlig nogen? Er vi stadigvæk live? Er programmet gået i stå? Eller hvad er status? Så. Det er altid godt at snakke, selvom man ikke lige er i billedet. Det har jeg i hvert fald lært. Så skærer vi lige den sidste af dem her. Så kan det være, at jeg godt kan skære resten her, så I kan kigge med i min mindre skæremaskine. Sådan. Jeg er også tvunget til, når jeg bruger min Big Shot her ved siden af, skal jeg op og stå. Men sådan er det. Så lægger vi lige de her ting væk, og så fik vi skåret en god del med basen. Det jeg faktisk også gør, når jeg har sådan et sæt her, det er, at jeg skærer altid noget, som jeg lægger ned i der, hvor jeg skal have mit kort. Altså min opbevaring. Der vil altid være eksempel. Nej, ikke altid. Det er lige med hvad hedder det? Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Nå, jeg tabte lige det ord, jeg ville sige. Men ja, nemlig dagens motion. Hvis der er stor forskel på motivet og det, jeg putter i, så gør jeg det. Men hvis det betyder, at jeg kommer op i en meget større pakke, end det, som denne her har brug for, som er den største, så gør jeg det ikke. Og det er bare sådan en lille information for dem, der tænker. Og her har jeg fundet en lynlåspose, som passer, at denne her kan smutte ned. Det er den største. Og derfor så bliver det det, jeg kommer til at skære efter. Så, men det gør vi ikke endnu. Væk med den. Se, så har vi alle de her. Der er en false linje her. Og når der er false linjer nedad, så bukker man fra den vinkel væk. Vi kan også vende den lidt om og sige på bagsiden. Det er lidt svært at se her. Men der vil altid være de her små bjæve, når man har falset. Og det har den jo gjort fra denne her side. Så der er bjævet. Og bjævene, dem vil vi helst ikke se, hvis vi kan undgå det. Der er nogle gange, når vi laver kort, der skal være zigzag, så er vi tendens til at lave alle vores falsninger ud i en køre. Men man kunne i princippet godt lave en vende, men det gør vi ikke, fordi vi er lidt dovne. Så bjævene gemmer man væk. Og nu har jeg lavet rigeligt her, men hvis vi skulle lave et lille album, så er det også godt at have nogle ekstra her. Hej til Connie. Nu gør jeg det lige sådan lidt fabriksagtigt her, så jeg tager flere gange. Den ene skal jeg holde fri herovre, så derfor så tror jeg lige, at jeg tager en klemme. Så kan jeg få en ud af min skuffe. Der er noget i vejen, så jeg ikke kan åbne den. Sådan. Så gør jeg lige sådan her, fordi så har jeg et eksempel af denne her dej. Det er altid godt for mig at have styr på det. Så skulle vi bruge en til et kort, og resten her, tænker jeg, vi kan lave til et album. Vil det ikke være en fin lille sådan bog, man kunne have, hvor man lige kan sidde og bladre i? Det der så er, nu har jeg jo bukket den her vej, fordi at jeg ville have jer gennem bjerget. Men der kommer jeg til at snyde her, når jeg nu skal lave det til et album. Så nu har vi puttet det den rigtige vej først, så nu tager jeg det den forkerte vej, eller forkert er det ikke, men nu tager jeg bjerget ud, og hvis I kigger her, prøv at se her, skal se, om jeg kan få det tæt nok på, drej det lige lidt, så kan I faktisk godt se, at mit karton, det begynder at flække lidt, fordi det er ikke så glad for at blive kørt den modsatte vej, for når man falser, så udvider man fiberne, så for ikke at ødelægge det her album for mig selv, så det bliver lidt grimt, så tror jeg faktisk lige, at jeg tager et lille falsebræt her. Skal jeg lige finde en rille. Og så tager jeg lige og kører fra den modsatte side også.
Og det er simpelthen med til, at mit karton forhåbentlig ikke flækker mere. Så den side, jeg har bjerget på, når jeg laver det her lille album, den maser jeg ned på den anden side. Så har jeg nu også udvidet fiberne til at kunne gå den anden vej. Så håber jeg, det bliver en lykkelig slutning. Det ser vi på. Og grunden til, at jeg gerne vil have dem den anden vej, det er fordi her har den en runding. Her har den en flad side. Og jeg vil gerne have, at når jeg limer to sammen, den der vej, at så ender siderne med at have den flotte runding. Så nu limer jeg dem lige sammen, to og to, så vi får styr på vores lille kortbunke her. Det er lidt det samme, som vi har gjort på nogle af de andre ting, når man laver album. Sådan her. Så lige sat dem, så de sidder rigtig pænt sammen. Det var to. Så tager vi også lige denne her. Det er den, der flækker lidt. Så den skal jeg lige sørge for, ikke bliver min yderside, fordi tænk nu, det falder af. Det burde det jo så ikke gøre, fordi min lim burde jo holde. Men det var da helt vildt, som jeg er blevet rusten lige nu. Vi må lige se, om jeg skal have en pastel her på et tidspunkt. Sådan. Så nu har vi allerede lavet nogle sider i det her lille album. Og man kan jo selv bestemme, hvor stort det skal være. Nu er det jo sådan, at denne her side, den har nu en skarp kant. Og denne her side har også en skarp kant. Så det jeg kunne gøre, det var, at jeg faktisk kunne sætte den her den rigtige vej på hver side. Så det tror jeg gør. Så nu tager jeg simpelthen lige og klipper min lille falsning af herop. Ups. Og det gør jeg på begge to. Og det er simpelthen for at få den pæne runding på både forside og bagside af det her lille album, som jeg pludselig fandt på, vi skulle lave. Det er sådan, når hjernen den arbejder. Det her det vil nemlig være en rigtig, rigtig sød ting at putte i min datters babyalbum, tænker jeg. Man kan også bruge denne her, tænker jeg, som bordkort. Prøv at se, den kan stå. Så det kunne også godt være et bordkort. Man kan også bruge den til, hvad hedder det, noget af indbydelsen måske. Det er simpelthen bare fantasien, der sætter grænser. Så jo mere fritflyvende fantasi vi har, jo bedre er det. Sådan her. Nu kan der så være nogen, der bliver lidt bekymret for den samling herop. Og den samling kunne man jo løse ved, at man bare tog et stykke karton. Og hvis det nu passede, det gjorde det ikke, at man laver et nyt omslag. Og så kan man eventuelt klippe det til, hvis man vil det, eller skære det til. Men det gør jeg ikke. Jeg vil gøre noget andet. Og det tænker jeg egentlig godt, jeg kan gøre nu. Fordi man kan altid lave album selv af løse ark, og man kan altid få sådan noget til at blive pænt. Og det man egentlig gør, det er, at man tager noget flydende lim, og det ligger man så heroppe i toppen. Og man fråser med det. Vi skal have rigtig meget lim heroppe. Tudelutelut. Bare masser af på. Det tænker jeg godt, I kan se her. Når jeg så puttede masser på. Nu er det her jo ligesom noget, der hænger sammen, fordi jeg har limet to sider. Det jeg så gør, det er, at jeg trykker lige en gang her, så tager jeg mine fingre, trykker limen lidt ned i, og så kører vi det af. Og det gør jeg lige et par gange, og jeg tager også lige det, der kører ned her på forsiden, eller på bagsiden. Det samme gør jeg over på den anden halvdel. Trykker det lige ned, og så kører jeg. Det jeg er ved at lave nu, det er faktisk det lim, som man har på en blok. Det der får en blok til at hænge sammen, det er faktisk det jeg laver nu. Nu skal den her så lige have lov til at stå og tørre. Og så kan vi jo skære pyntedelen imens. Jeg tager lige en klemme. Og jeg tror lige jeg tager to
hvis jeg kan finde to. De skal helst være lige store, fordi så tænker jeg, at den har nogle ben at stå på. Det bliver så nummeret større. Sådan her. På den. Og det er kun lige for at holde den, og så få den til at tørre, uden at den vælter. Og nu kan jeg nemlig stille den op sådan her. Så det var smart. Jeg skal passe på mit lim her. Men det går, som det går. Nu vil jeg så skære selve sutten, selve basisdelen i sutten. Og der kan man jo bruge det karton, man nu har lyst til. Og jeg bruger som sagt det her Luna karton. Og nu kan vi få gang i den lille skæremaskine her. Sådan. Vi skærer lige en lyserød. Og jeg tror også lige, vi skærer en lyserød mere. Bare for det. Nu er det jo min datter, der er gravid, og hun har luftet sløret for kønnet. Så derfor så er vi lidt over i de farver. Indtil jeg bliver træt af dem, så kan det være, at vi laver lidt drenget. Eller hvis der er nogen, der siger sus. Du skal også lave noget til en dreng. Jeg har faktisk flere bekendte, som har børn, der skal have børn. Og jeg har faktisk fundet noget her. Så derfor. Den var der. Har jeg også taget noget gul frem. Eller det er ikke for drengens skyld. Det er faktisk fordi, jeg tænkte også lige, at vi laver en gul. Sådan her. Den blev der. Og bare fordi jeg kan, så er der noget af det, der også bliver gult. Sådan her. Så tænker jeg, at vi kan lave to kort. Og et lille album måske. Det var det. Hvis man så har brug for det, så kigger man jo bare på denne her. Hvor man ligesom kan finde ud af, hov, jeg skal lave en mere. Sus, du skulle huske, du skal også lave en til pakken. Så vi skærer lige en mere. Og det er simpelthen bare, fordi det er første gang, jeg arbejder med denne her, så skærer jeg lige en til min pakke, så jeg får styr på, hvordan jeg opbevarer det. Og jeg kan få et eksempel af, hvad det er, der skal være i denne her pakke. Sådan der. Så fik vi også sådan en i her. Jeg skal lige have åbnet. Sådan. Lige ryk den ned, så kan vi se billederne. Så har vi de her. Og vi har to lyserøde og to gule. Så skal vi have lavet et håndtag. Og det må egentlig gerne være mørkere i farven. Hvis man nu ikke har noget, eller det bestemmer man jo egentlig selv. Hvis man ikke har noget, der er mørk i farven, eller mørkere, så kan man jo altid farvelægge det stykke karton, man oprindeligt brugte. Jeg har lige fundet noget her, og jeg skal lige klippe af her. Jeg skulle bruge to lyserøde. Og de behøver jo ikke at være ens, dem man laver her, men det bliver det lige nu. I hvert fald indtil videre. Det kan være, at vi laver lidt om på det undervejs. Men jeg skærer lige en suttekrans i lyserød. Ej, det hedder det ikke. Det hedder da et håndtag. Og vi tager også lige et håndtag mere i lyserød. Så kan jeg altid fortryde min farve og hoppe over i noget andet bagefter. Det må man gerne. Sådan der. Så er der denne her, som er sådan det inderste på sutten. Jeg tænker, at jeg laver en i hvid. Nu kommer de nemlig til at se lidt forskellige ud, tænker jeg. Og vi laver lige en hvid. Jeg skal også lave håndtag til denne her. Det skal jeg jo ikke glemme. Men vi laver lige en lyserød i hvid. Og så har jeg nemlig noget, jeg gerne vil prøve. Jeg har sådan noget
Faessen Creative Florence Rose. Og det er faktisk sådan noget selvlimende noget. Det har jeg købt i Luna. Og jeg købte det i forbindelse med, at der kom de her nye farver i Luna-karton. Og jeg tænker lidt af... min datter, hun kan godt lide glimmer, og har sagt, hun gerne vil have glimmer i sit album. Så det der lille sutte-album, det tænker jeg, det skal have sådan en glimmer-dut på her i midten. Det prøver vi i hvert fald. Så kan vi se, om vi synes, det passer. Sådan der. Og der er klister på. Det skriver jeg faktisk lige for mig selv, fordi det glemmer nok igen, og så sidder jeg og putter lim på. Så vi skriver lige et lille K. K for klister. Det skal vi ikke bruge, så den ryger ud. Så skal vi lige huske, at vi også havde de gule. Og der er jeg lidt i tvivl, om jeg har noget lidt mørkere gul her. Og ellers så må jeg lige på jagt. Denne her side, det var ikke den. Og det der, det er noget strippe. Det skal det ikke være. Jeg skal lige over finde min kasse med gule rester. Så kan det være, at jeg lige finder noget, vi synes, vi kan bruge her. Og I kan jo se, at jeg er sådan en restegemmer. Sikkert også lidt for meget. Nej, jeg ved ikke, om det bliver for voldsomt. Se, det er sådan noget kinesisk papir, jeg har en rest af. Det kan vi også godt bruge. Man kan jo også... kan man også. Se. Vi laver lige en cirkel i det her priknåd. Ja, det er stjerner, der er på. Så, den ene sut får en cirkel med stjerner. Og den anden får en med det her kinapapir. Sådan. Så synes jeg lige, de gule farver, jeg har her, de er måske sådan lige lidt kras. Oh, derover. Den forsvinder næsten. Så det skal det ikke være. Den skal ikke bruges. Så i stedet for at smide den ud, så havner den herovre i Susses kasse. Vi bliver nødt til at hoppe over i noget af det gule, jeg har her. Så vi laver sådan en. Og sådan en her. Det er jo ikke noget, der tager så forfærdelig lang tid at skære sådan nogle dele her. Så skærer man skærer, så tænker jeg, så skærer man bare løs. Se, det kunne godt være der. Det kunne den egentlig godt. Så kan den være her. Og skulle vi så egentlig ikke bare tage de der? Sådan ved jeg ikke, om min sut kan se ud, men det er mine sutter, så jeg bestemmer. Så tager vi den her. Sådan der. Derover. Det var de her to. Så er vi faktisk det tilbage, at sutterne skal have en eller anden dekoration på. Og der bestemmer man jo igen selv, hvilken sut, der skal have hvad. Nu sidder jeg lige og tænker, at man måske også kunne sætte en hvid der. Nej, det bliver for fesen. Det bliver sådan. Vi har et hjerte. Og jeg tænkte faktisk, at den her over, den skulle have en bamse. Og jeg har også nogle... Vi flytter lige de gule her. Jeg har også en kasse med lyserøde rester. Og så tænkte jeg måske, der var noget, der kunne blive til en fin bamse her. Så hvis vi lige kigger hernede. Se, det her, det er sådan en ret mørk en. Men det er sådan lidt... stofagtigt. Ikke at røre ved, men udseende. Så det tænker jeg, det passer godt til en bamse. Og så kigger vi lige på bagsiden af bamsen. Fordi den har nogle gange en fin farve. Det har den ikke her. Den skal være lysere. Lysere, lysere, lysere. Den her. Det er fordi, bamsen skal jo have den her mule, eller hvad det hedder. Det kalder vi den i hvert fald. Så vi laver også lige en mule.
Sådan der. Og så skal den have nogle øjne, næse og mund. Så der skal vi lige have et stykke sort rest. Og I er stadig på. I er mange på. Hvor dejligt. Der er flere, der har haft tid. Fantastisk. Så er der to øjne, hvis jeg ikke får smidt dem væk, og ellers så skærer vi nogle nye. Og så er der en næse og mund ned med det. Jeg ved ikke, om jeg skal lave flere bamser, det finder vi lige ud af. Og jeg tænker, at den der måske skal op og sidde her på den her. Jeg tænker godt, det kunne passe der. Så hjertet, det må godt være lidt, også sådan lidt noget. Spændende og anderledes, så vi kigger lige. Hvad har vi af rester? Hvad har vi af rester med noget mønster på? Den der måske. Vi klipper lige lidt af den, og så prøver vi at lave et hjerte. Den er lyserød på bagsiden. Godt have de der sådan lidt der. Så ser vi lige, hvordan hjertet ser ud, om vi kan bruge det, som det er. Og ellers så kan vi altid skære et andet i. Hvad når man dig, så er sutten? Det skal jeg nok finde ud af, lige om 2 sekunder. Jeg så lige noget, jeg blev nødt til at prøve. Jeg havde en anden rest her. Den kunne egentlig godt. Vi skærer lige et hjerte mere. Og så finder jeg et nummer på sutten. Det kan I tro, jeg vil. Sådan der. Og jeg tænker, at jeg kun skal bruge et hjerte, men nu har jeg lige skåret et par stykker. Nummer på sutten. Det hedder, den er der, COL 1522. Og jeg skal lige ramme, så I kan se. COL 1522. Og det jeg kommer til at gøre, det er, at jeg kommer til at tage en tus. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er for en af dem, der er permanent. Permanent. Så vil jeg simpelthen skrive her, fordi ellers så glemmer jeg det også. Den hedder COL. 15, 22. Så hvis jeg skulle komme til at klippe nummeret af, så står det altid på forsiden, som jo bliver en del af det, jeg gemmer. Jeg skal lige huske, at jeg skulle have de her dele på. Sådan der. Og nu har jeg brugt den, så det eneste, vi egentlig mangler at lave noget med, det er månen. Nu rykker jeg lige min lyserøde igen, og så hopper vi tilbage i den gule kasse. Jeg tror faktisk, at jeg laver en måne her på denne her lille rest på den ene sut. Så har vi i hvert fald skåret sådan de lidt større dele, som vi skal bruge her. Hvor du god, Camilla. Camilla har lagt et link ind. Det er fantastisk. Det er helt sikkert, fordi Camilla hun sidder med en computer, så er det meget hurtigt med de der link. Det er lidt sværere, når man bare sidder med en iPad, som jeg plejer at gøre, når Camilla er på. Nu laver jeg lige 2 måner. Og så ser vi lige, om jeg vil ændre. Vi kan faktisk også lave et hjerte. Skal vi ikke lige lave et hjerte, bare i en anden farve, som det kunne godt være den her. Det gør vi lige. Det gode er også, at når Camilla hun så lige går ind og laver sådan nogle links, så kan vi se, at hun stadigvæk er med. Så skal vi huske, at vi ikke skal tale grimt om hende jo, eller pege fingre af hende. Ej, det kunne vi ikke drømme om. Det er simpelthen så fine ting. Camilla, hun får lavet.
Og jeg siger jeg bare, hold øje. Hold øje. I har nok set, at der er dukket sådan nogle ekstra lives op. Så der sker ting og sager. Så følg med, følg med. Så har jeg alle delene der. Det eneste, jeg ikke har gjort, det er, at jeg skar faktisk ikke en bamse og et hjerte over til denne her pakke. Det skulle jeg nok have gjort. Og Camilla, hun sidder med hemmeligheder. Men det gør jeg senere, hvis det er. Nu har jeg i hvert fald sådan rimelig styr på denne her pakke, når jeg skal lave det til sidst. Og ellers så husker jeg det nok. Nu har vi så de her dele. Den gule, den vælger jeg at bare samle nemt og hurtigt. Ikke noget med farvelægning eller noget, eller hvad hedder det, sværtning eller noget. Så jeg putter lige en lille klat på begge sider her. Og så skal jeg placere min cirkel. Og det er jo ligesom, hvor jeg synes, den skal være. Og jeg vil gerne have den sådan cirka i midten. Så det prøver jeg at få den til at være. Sådan der. En lille bitte limesnip her. Og så skal jeg placere den på min sut. Og her har jeg jo ikke rammen på. Så der skal jeg lige være lidt mere opmærksom i forhold til. Og jeg putter kun lige lim ud på kanten, for jeg ved endnu ikke, hvor den kommer til at sidde. Men jeg skal jo lige sikre mig, at den bliver herinde, hvor jeg gerne vil have den. Og den bliver lidt lige og alt muligt andet smart. Sådan. Så skal vi lige finde ud af, om vi vil have den på, eller vi vil have en måne på. Jeg tror næsten, jeg vil have hjertet, men det er for kedeligt i farven for mig. Så jeg bliver lige nødt til at gøre noget. Og nu tager jeg en hurtig løsning, hvis den virker. En tus. Og tænker, det bliver for vildt. Det duer ikke. Så tager vi lige en anden tus. Og kigger lige. Det er ikke den der, den er grøn i hvert fald. Ser lige, hvad den er. Det blev det værre af. Jeg tager lige noget stempelfarve i stedet for. Lige to sekunder. Det er ikke den. Så er det måske den her. Ja. Den kan godt bruges. Jeg tager lige noget ink. Og så skal vi lige have inket det her hjerte, så det får en mere farve, der passer til. For jeg synes faktisk, det forsvinder lidt. Men jeg kan jo godt bruge den, jeg har. Og jeg bruger simpelthen den hurtige farvemetode her, som hedder putte det på, tør farven af. Gør ikke noget, den ikke bliver sådan helt. Det gør ikke noget, den bliver rustikt farvet, det var det, jeg ville sige. Nu skal jeg lige finde et sted, jeg kan lægge den. Og nu blev den måske lidt mørk. Ja, jeg blev måske næsten for mørkt. Kan vi gætte på, når den tør op, så bliver den lidt lysere. Det prøver vi. Ellers så arbejder vi bare med denne her mørke farve på vores baggrund. Det skal vi nok finde ud af. Vi sætter den her i midten. Og så har vi nu lavet en sut. Vi skal også lave denne her sut, eller de her sutter. Og der vil jeg gøre det samme. Jeg kan jo så vælge, og det tror jeg lige, vi vælger at gøre her. Bare fordi vi kan. Så kan vi lige sværte noget kanter. Og man kan jo sværte med præcis det, man har lyst til. Jeg tror, jeg gerne vil have en lidt mørkere. Så jeg har taget lidt forskellige farver frem, så jeg ligesom kunne lege lidt med dem. Og det kan godt være, at der er nogen, der tænker, at det her det bliver lidt for krads. Men man skal huske lige, når man putter farverne på, så kan de være lidt stærke i det. Men når de først tør op, så kan det risikere, at det bliver lidt bedre. Men jeg tænker, at det er fint, at den har den der lidt krasse kant. Fordi der er også nogle hjerter i den her dej. Eller det her karton hedder det. Og prikker og alt muligt andet. Og de har en lidt mørkere glød. Så det tænker jeg er fint. Og så har vi også valgt en farve til håndtaget, som er lidt mørkere. Denne her, det var den, som vi laver hvid. Så nu skal jeg lige have det her håndtag på. Det kunne jeg også. Det sværter vi også lige. Jeg sværter ikke den hvide inderkrans.
fordi det bliver lidt for voldsomt. Men vi giver lige en lille smule til den her. Og om ikke andet, så ser det måske ud som om, at håndtaget det er lidt snusset. Det kan det jo sagtens være. Så to små klatter her, indtil vi lige har styr på, hvor vores cirkel skal være. Sådan der. Og så putter vi lige lim på cirklen. Og på håndtaget kan vi godt tage lidt ekstra her. Nu kan vi nogenlunde se herover, hvor meget lim der egentlig er plads til. Og så sætter vi den på her. Sådan. Så skal jeg lige have lidt mere lim herud. Og man kunne måske med fordel have lavet håndtaget to gange, så håndtaget blev lidt tykkere. Hov. Men da mine skal være en del af et kort, så tænker jeg ikke, det gør noget. Det bliver til kort. Også denne her bliver til et kort. Ups. Jeg kan se, at min visning er gået i stå. Jeg skal bare se, om min optagelse ikke er det. Det er den ikke. Jeg venter lige og ser, om den kører videre. Det gør den. Mere hvis der er andre end mig, som oplevede, at den gik i stå. Jeg er ikke gået i stå. Jeg skal bare stadigvæk kigge. Det ser stadigvæk fint ud hos mig. Det kan bare være, at det er min egen visning, der driller. Men man kunne godt bruge det her som et bordkort, hvis man ville det. Jeg sætter den der. Så vil jeg bare anbefale, at man lige laver det her håndtag lidt kraftigere. Jeg har brugt 180 gram plæenkort, så der skulle jeg nok lave en dobbelt ting. Men ellers kunne det her sagtens være et lille bordkort. Jeg hopper lige over til denne her del. Vi skal lige mærke, om min lim er ved at være lidt tør. Det er den. Så kan jeg godt pille dem her af. Nu kigger I her, og så kan I måske fornemme det lim, vi puttede ud i kanten. Hvis man ikke synes, det er nok, kan I se, man kan næsten ikke se samlingerne i det her lys. Fordi limen er løbet lidt ned i. Hvis man ikke synes, det er nok, så putter man et lag mere på og lader den tørre en gang til. Det kan jeg altid gøre bagefter. Men det her, det skal blive til et lille album, som kan sættes ind i min datters, hvad hedder det, babyalbum, det var det, jeg ville sige. Der mistede jeg lige evnen til at tale her. Denne her, den sværter ikke. De skal ikke være helt ens, men jeg gør ligesom før. Jeg sætter sutte stykket på her. Sådan. Så var jo den her, den kunne klistre. Så nu piller vi lige det her fine papir af. Så er der jo ingen grund til, at jeg limer mig selv. Og dog. Jeg kan altid godt lide at gøre sådan her. Det kan nogle gange hjælpe mig til at rykke på mine ting, hvis jeg får sat det forkert. Og det giver mig lidt en tryghed i, at den kommer til at sidde fast. Så sætter vi den på her. Sådan. Så skal vi have den lille bjørnebasse på her. Ja, det hakker lidt ind imellem. Men det er desværre ikke noget, jeg kan gøre ved. Det er igen mængden af deltagere på Facebook. Det er derfor, at vi skal have abonnenter over på YouTube. For der er sandsynligheden for, at det hakker, den er noget mindre, end den er her. Hov, vi skal lige huske, at vi skal have det her lidt hoved, eller hvad hedder det, snude på. Den her, den er sådan lidt skæv over til den ene side. Og hvis man kigger godt på billedet, så vil de have skævheden herover. Jeg skal nok komme til at løfte den, så I bedre kan se det. Men det er jo helt op til jer, hvordan I vælger at sætte det. Så sætter vi også lige snuden og munden på. Sådan her. Og hvis man er bekymret for det her med limen, det er for meget lim, så stempler vi af her i hånden. Inden vi sætter det tilbage her på der, hvor vi skal bruge det.
Den skal være sådan cirka i midten. Det er der. Så skal vi have de her øjne på. Og dem skal jeg lige have vendt, så de vender med rundingen opad. Det gør de nu. Så det jeg simpelthen vil gøre, det er, at jeg vil tage den her pick me up tool. Ja, der er flere lives i gang, så kommer det bare til at være lidt noget skidt. Og så skal jeg placere øjnene, og hvis jeg er i tvivl om, hvor jeg vil have dem, så kigger man lige over på originalbilledet i æsken. Og så sætter jeg lige lidt lim hernede. Og så picker jeg dem her op, ved jeg ved, at jeg har lagt dem i rigtig, med den rigtige side opad. Og så kan jeg bruge den her lille spids til at skubbe lidt på dem, sammen med mine fingre måske, og rykke dem lidt på plads. Om det er det, der er tanken med den her ende, det har vi ikke helt fået noget ud af. Jeg har prøvet at google, om man kunne se, at der var lavet live med de her pinde nogle steder. Fra kursisten, men det er der ikke, eller leverandøren. Så helt hvordan man bruger den, ved vi ikke. Nu har vi den her lille fine gut, og jeg skal lige finde en eller anden fine liner, eller gelpen, eller hvad det nu er, man har, som laver hvid. Og sådan her ser den ud lige nu. Og så skal man jo lave, hvad man synes, at man vil have i sine øjne. Er det en prik? Er det en cirkel? Kigger den op? Kigger den ned? Eller kigger den til siderne? Min, den kigger lige ud. Jeg kan dyppe den i voks, som man gør med diamond paint. Nå, det ved jeg ikke, hvad det er, diamond paint. Det har jeg ikke prøvet. Og hvad gør det så, når du har dyppet den i voks? Det kan jeg ikke lige gennemskue. Prøv at se her. Nu ser den sådan her ud. Og nu er det jo så et lille album, som man kan skrive eller sætte små billeder i, hvis det er det, hun vil. Og så kan man tage den, og det viser vi lige lidt senere. Nu kan vi lige, jeg tror faktisk gerne, jeg vil have lidt mere lim, så nu gør vi det lige igen. Jeg putter lige lim herop. Nå, og så kan man samle op, ligesom man kan den anden ende. Okay, og så kan jeg ikke se nogen fordele ved at dyppe den i voks. Og nu skal jeg have en ny. Så er det godt, det har jeg. Og jeg putter lige godt med lim på. Måske ikke lige så meget som før. Sådan her. Og så gør jeg igen lidt det samme. Jeg banker bare ikke lige så meget, fordi nu vil jeg bare have limen til at ligge pænt heroppe i toppen. Så nu former jeg lidt en fin kant. Sådan. Og jeg går lige over den anden side og skal lige passe på, at jeg ikke får puttet det af, jeg har på fingeren. Jeg vil altid sidde lidt tilbage. Sådan der. Så putter jeg lige benene på igen her. Hvis jeg kan. Jeg skal lige tænke mig om, hvad jeg gør. Jeg tror, jeg prøver at se, om jeg kan nøjes med at sætte en hernede. Det kan jeg ikke. Men jeg var lidt bekymret for, at jeg får lavet mærker på selve hanken. Det har jeg ikke lyst til. Så nu strækker vi hanken lidt ud til siden. Og så kan den nemlig lige stå og tørre op i toppen, uden at limen kommer til at løbe af. Så skulle vi lige finde ud af den her, hvilket hjerte den skulle have på. Om den skal have den lyserøde, eller den her lidt blomstrede. Det blev den lyserøde. Og så tager vi lige den her. Og hvad står der der? Ja, så kan man bruge begge ender. Ja, men jeg behøver ikke bruge begge ender. Det er fint, at jeg kun kan bruge den ene ende. Jeg kan jo kun bruge en ende ad gangen. Ikke, Anita? Altså, en ende ad gangen. Men det var et meget godt forslag. Jeg skal lige være spurgt, ikke putte for meget lim på her. Så sætter vi den her.
Sådan. Så fik vi lavet 3 sutter. Og de her 2, de skal sættes på kort. Så nu skal jeg lige finde en kortbase. Det har jeg jo. Der er en her, og vi tager lige en mere. De behøver nødvendigvis ikke at være hvide, men det tænker jeg, det passer egentlig meget godt. Så i forhold til den gule, så havde jeg fundet lidt andet gul karton her. Det var faktisk dem her med bamserne på. Jeg tænkte, at det kunne godt blive min baggrund. Og du har lige læst det i dag, da du manglede en ny. Jamen, jeg har slet ikke kunne finde et sted, hvor man har kunne læse det. Se, jeg tænker måske, de her ligesom skal være, hvad hedder det, omslaget på denne her. Og så den der Camilla. Ikke Camilla. Det er fordi, den er i Camilla-farver. Der har jeg fundet sådan lidt, jeg skulle finde ud af, hvad jeg kunne bruges. Det her, det er noget gammelt Maja-karton. Det er lidt forkert farve. Men så er der nogle forskellige lyserøde nuancer her. Jeg tænker lige, jeg skal bruge måske. Ja, der er noget med noget tekst på. Og nogle gange så har de også nogle ret frække bagsider. Sådan nogle ark her. Prikker. Roser. Nej. Det bliver ikke roser. Åh, gyngeheste. Ej, hvor er de fine. Det bliver noget af det her, jeg skal bruge. Så nu skal vi lige have fundet en skæremaskine, så vi kan skære ned. Så vi kan bruge det her på kort. Hov, på det her havde jeg faktisk en idé mere. Så jeg skal lige se, om jeg har et stykke, der er stort nok. Ikke sikkert, men så må jeg hælde og finde den her. Ellers så gør vi det i 2 anderledes step. Det gør vi nok, tænker jeg. Skal lige se. Det kunne vi måske godt. Jeg tror, jeg starter med at lige skære den her ned. God aften til jorden. Så den kommer til at passe her på det her kort. Ja, det prøver vi. Og jeg tager det sådan lidt på slum, som I jo ved. Så først så skærer jeg lige her. Nej, jeg gør det ikke. For ligesom Camilla, så er jeg faktisk ret glad for Camillas rammer. Så vi hopper lige ned og tager nogle rammer ud her af min kasse. Og så tænker jeg selvfølgelig, skal vi have bølgekanten på her. Så skal jeg lige over i min Big Shot igen og skære. Vi skærer lige en bølge her. Jeg fjerner lige alt mit restkarton herover. Sådan. Så. En Camilla-bølgekant. En Luna-bølgekant. Det er sjovt, vi har fået den idé, at vi kalder det Camilla. Bare fordi det er Camilla, der har fundet på det. Det er jo en Barto. Vi skulle faktisk også have en konkurrence, og nu glemmer jeg jo lige alt om det i min sådan vildfarelse her. Så, det jeg tænker, vi skal, det er, at vi skal have jer til at sætte en kommentar, hvor I enten skriver sut, eller finder noget med en sut, eller noget, der ligner en sut. Jeg tænker, der må være noget. Vi skal have noget sut på bordet her. Kan I klare det? Og et bud fra jer hver. Og jeg tænker, vi kører i 2 minutters tid. Sådan cirka. 2, måske 3 minutter. 2 minutter. 2 minutter. Jeg prøver at holde øje med tiden i 2 minutter. Så hvis I kan lave en kommentar med noget, der er noget sut, eller ligner noget, der er sut, eller bare skriver sut. Det er også okay. Jeg skal lige se, om jeg kan rette den her op. Den er en lille smule skæv.
Det kan jeg ikke. Og hvis man ikke kan det, så må man snyde eller låne. Er det ikke sådan, man siger? Så må man låne. Så jeg skærer lige den der lille snip af, der var for langt. Sut. Det kan være, at der slet ikke er nogen smiley med noget sut. Det ved jeg faktisk ikke, om der er. Men jeg starter lige med at samle det her gule kort, hvor vi bare bruger sutten uden yderrammen. Ja, der var en sutteflaske. Den er også fin. Den er godtaget. Der sidder jo en sut ude for enden af en sutteflaske. Så har jeg taget et stykke karton, som har nogle hakker og alt muligt andet. Det kan vi ikke. Så er det godt, jeg har flere af dem, tror jeg. Måske også bredere, den jeg har fundet her. Den er måske oven i køb beskåret, så den lige passer her. Næsten. Den skal bare skæres lidt til længden. Så det gør vi lige. Sutteflasker. Ja, nogle gange så er der en, der skal starte med at finde på noget, som andre ikke har tænkt på. Sutteflasker er også godkendt. Jeg er ikke så kræsen. Så længe man ikke går helt galt. Sutteflaske med sut, lige præcis. Så tænker jeg, at de her søde små kaniner og kyllinger, de vil være rigtig fine som baggrund til sut. Så derfor skærer vi lige denne her ned. Og ingen stress. Hvis man først lige er begyndt at finde noget, man kan putte på, så ingen stress. I skal nok få lov til at være med. Skulle også være en bamse med en sut. Ja, den er der vist ikke nogen, der har fundet endnu. Men det er lige det der med at finde dem. Og hvis man så også er inden for en tidsgrænse, så kan man godt gå lidt i panik. Og tænke, hvad skal jeg bruge? Alle de andre har fundet på noget. Så I bruger bare det, I finder. Der er ikke noget rigtigt, mere rigtigt svar end noget andet. Så sætter vi lige denne her på. Sådan. Sådan, sådan. Og jeg kører lige ude for kanten her. Sådan. Så skal vi have denne her på. Sut. Jeg kan ikke finde en. Altså. Så er det ved at være sidste udkald, hvis man skal nå at være med. Fordi nu har jeg snart sat de her dele på. Så tænker jeg, at jeg vil kigge og finde en med sut eller sutteflaske eller noget, der ligner. Og så skal jeg lige reparere lidt for mig selv, fordi jeg fik lige griset min lim her ud på kanten. Og der er det godt med sådan et glue eraser. Jeg skulle måske lige have ventet et øjeblik, til det var tørt lidt. Det går. Det går. Mor med baby med sut. Så tæller jeg ned. Og hvis man ikke er kommet på lige om lidt, så må man være med næste gang. 3, 2, 1. Og den sidste er Heidi i mit feed her. Så nu finder jeg en vinder i det her. Skal lige se, hvor det starter henne. Og jeg ved ikke, hvem jeg peger på, fordi jeg lukker simpelthen øjnene, når jeg gør det her og kører bare lidt frem og tilbage. Og, jeg skal ikke anmelde kommentaren. Det blev det. Det kan jeg ikke huske, om du har vundet før hos mig, faktisk. Det er sjovt at se, hvem det er, man lander på. Fordi her der står Majbrit. Var det ikke to T'er? Jo. Richter. Nielsen. Og det du har vundet, det er et gavekort på 75 kroner til Luna Hobby. Man går ind og sender en mail info@lunahobby.dk
Så i emnefeltet skriver man vinder, og så skriver man, at man har vundet et gavekort i dag, og jeg giver Karsten besked. Man må også gerne skrive, om man kommer i butikken og handler, eller om man gerne vil have en gavekortskode, så man kan handle på nettet. Det kan man sagtens få lov til. Men tillykke til Majbrit. Så tænker jeg lidt, at vi skal have sat det her på. Og vi har en halv time nu, så jeg tænker, at vi har god tid til at blive færdige her. Jeg har fundet lidt forskellige ting her. Og prøv at se her. Jeg har fundet sådan en Design 5 pakke her. Og der står øjesten. Og der står lækker. Så vi kunne skrive lækkermås, eller min øjesten, ved at tage nogle andre bogstaver i spil. Så har jeg sådan en stor en fra Marianne, den er gammel, hvor der står baby på. Jeg fandt faktisk også sådan en Marianne Dice, som også er noget ældre. Jeg ved ikke, om man kan få den mere, med sådan en gravid dame. Hende bruger jeg faktisk rigtig meget til album. Så har jeg fundet nogen her. Og jeg tror, det er Cottage Cottage, men jeg er faktisk ikke helt sikker. Men det kunne man jo også have brugt på sådan et kort. Eller også bare en eller anden tillykke- eller dåbstekst, som man nu har lyst. Men jeg tænker faktisk lidt, vi skal hoppe over i Design 5. Og hvad skal vi have? Skal det være min øjesten eller lækkermos? Hvad tænker I? Det må I godt lide. Tænke i en kommentar. De første tre ens kommentar får lov til at bestemme, om der skal stå min øjesten eller lækkermos. Øjesten. Lækkermos. Bare lige tjek, at der ikke var nogen, jeg ikke så. Jeg skal lige ned i bunden, det er derfor. Øjesten, lækkermos, min øjesten. Det bliver min øjesten. Det var den, der hurtigst var tre, var det ikke? Undskyld, nu skal jeg lige se. 1, 2, 3. For den var først. 1, 2, jo. Det bliver min øjesten. Så derfor så tager vi øjenstenen. Vi laver et kort mere, så der kan vi skrive lækker mos på. Tænker jeg. Så vinder I alle sammen. Så. Vi tager lige lækkermåsen frem der, og øjesten. Så skal jeg sætte tekst på, og for det ikke skal blive sådan alt for meget over i sådan de samme toner, så tænker jeg, at det kommer til at stå med sort. Så derfor, så skal vi have øjesten på, og jeg skal finde den her. Så skal jeg finde bogstaverne min, og jeg har ikke skilt det med. Det kan man jo vælge at gøre, som man vil. Men jeg skal bruge I og N, så jeg skal faktisk bruge hele den række her. Så kan man vælge, om man vil klippe. Jeg ved ikke, om den blev lang nok. Kan vi lige se? Jo. Så man kan vælge at klippe sådan en lang en her og sætte på. Og så tror jeg, sætter den der vej. Eller også så kan man, der kan stå øjesten den vej. Eller også så kan man sætte dem enkeltvis, eller man kan skære alle bogstaverne ud. Det er ligesom, hvad man er til. På et tidspunkt, så begynder jeg at skille dem ad, fordi når jeg har brugt dem sådan her i et stykke tid, så begynder de at løsne sig i samlingerne. Der sker ikke noget med dejen, men de løsner sig bare i samlingerne. Og så er det der, hvor jeg vælger at sige, nu klipper jeg dem ned i mindre pakker. Og det er ligesom, den ikke er skåret helt igennem. Det er nok fordi, at min skæreplade her er godt brugt. Men så må vi bare køre en tur mere. Øjesten. Sådan, den består af to dele, når man skærer den ud. Så man skal ikke tro, at den er gået i stykker, eller man har gjort noget forkert. Nu vil jeg lige putte den her på igen. Jeg lige ramme. Der. Og når jeg så har ramt, hvor den skal være, så vil jeg tage et eller andet
og sætte fast her om på den anden side. Og så kører vi lige en tur mere, og så håber jeg, at den ikke flytter sig. Og flytter den sig, så laver jeg bare nogle nye. Så. Vi skal lige have det der M&N til at komme helt ud. Og den flyttede sig. Det er måske, fordi jeg bruger noget lidt kraftigt karton her. Så må vi lige prøve igen. Vi prøver igen, og nu laver vi bare en lidt mindre. Og vi skal bruge dem der. Så håber vi, det er. Nu skal I krydse fingre. Ellers så må jeg overskære i den store. Nogle gange så er det i forhold til, hvor den ligger trykket, hvor godt det her egentlig bliver. Sådan. Og så satser vi. Yes. Måske. Det er altså ikke, fordi min dej er dårlig. Det siger jeg bare. Den er ikke dårlig. Nu vælger jeg at prøve noget andet her. Nu skal I se. Nu tager jeg sticky grid. Det hører I mig tit sige, og nu siger det igen. Must have sticky grid. Fordi det, jeg nu har tænkt mig at gøre, det er, at jeg tager det her sticky grid. Og jeg tager bare et mindre stykke. Det klister på begge sider. Og det betyder, det er, at nu kan jeg på denne her sætte et stykke sticky grid på. Det har to formål. Det laver lidt ekstra afstand. Samtidig med det, så holder det nu på min dej. Så dejen bliver præcis, hvor den skal være. Og så kan jeg... Jeg kunne også... Det tror jeg faktisk, jeg gør. Jeg sætter den her. Og så trykker jeg kartonet her ned i mit sticky grid herude på siden. Og nu kan jeg vende det om, uden at noget af det falder af. Og så kører jeg igennem min skærmaskine. Og vær lige opmærksom på, sticky gridet skal jeg ikke i. Det kunne jeg godt, men det gør jeg ikke. For jeg har lagt det på den side, hvor jeg ikke skærer. Nu skulle jeg så gerne kunne vende det her om. Og se, om det er skåret helt igennem. Det er det så ikke. Så vender jeg den lige i den anden retning. Fordi det kan være, at min skæreplade er lidt slidt. Det kan også godt være, at min skæreplade lige skal rotere en gang. Denne her vej. Nu tog vi lige den sådan mest åbenlyst, der kigger igen. Nu ser det ud, som om den er skåret helt igennem. Emmet er i hvert fald. For en sikkerheds skyld, så vender jeg lige min plade. Og så tager vi lige en tur mere. Og som I kan se, nu er det tredje gang, jeg kører den igennem. Og sticky grid holder stadigvæk fast på alle mine dele. Så det kan jeg klart anbefale. Og så er der nogen, der tænker, Asus, det bliver da hurtigt dyrt, når sådan en kostede 75. Det ved jeg ikke, om den gør stadigvæk. Men det der i det, det er, nu tager vi sticky grid af. Og så tager vi de her stykker papir og sætter på igen. Og så tager man sit sticky grid og putter tilbage i posen, eller ligger et andet sted, hvor det bliver holdt fladt. Nu ligger det lige ned under mit underlag her. Så kan vi bruge det igen, fordi det er lidt ligesom post-it. Og nu skal jeg lige sørge for, at jeg ikke fik smidt mit i væk. Det gjorde måske. Nej, det er ikke. Det var ikke det. Jeg havde et i. Der sidder et her i her. Jeg har ikke fået taget det ud. Vi tager lige. Og nu er det her jo nogle små, små bogstaver. Så det kan være lidt svært at håndtere for nogen. Og det forstår jeg godt, hvis man synes, det er svært med sådan noget småt noget. Men det bestemmer I jo selv, om det er det, I vil bruge. Så skal jeg lige blive enig med mig selv om, hvor jeg vil have det. Så nu kommer sådan den kreative proces, hvor man sidder og leger lidt her. Og hvis man ikke kan få fat i det, så tager man igen pick me up-toolen. Jeg skal lige have vendt den her om, og jeg er heldig, at jeg har negle. Men ellers så tager man og bruger den til at flytte herover. Denne her skal lige have en lille neglekras, for der sidder lige lidt ekstra herinde. Sådan. Det var bedre.
sådan noget i den der retning, tænker jeg, at det kunne jeg godt. Det kunne jeg godt. Jeg er så blevet lidt i tvivl, om den egentlig skal være den der meget sorte farve, men det tror jeg bare, den får lov til at være. Jeg kunne jo også sætte min sut herover og have min øjesten stående her. Det tror jeg næsten, jeg vil. Det er hermed besluttet. Og Camilla, hun deler om sig. Sticky grid. Det er godt, Camilla. Det er klart noget, som jeg kan anbefale. Dem, der var med på Lisbeths krabtræf, de så faktisk også, at jeg også bruger det andre steder. Og det kan vi eventuelt sådan lige runde lidt her. Om lidt. Nu sætter jeg lige dem her på, så kan vi lige tage en lille sticky grid rundtur. For man kan bruge det til flere forskellige ting. Og jeg tænker, at jeg hurtigt kan vise jer to. Så nu skriver vi lige teksten på her. Sådan. Og I stiller jo også bare alle de spørgsmål, I vil. Jeg kan også lægge et stykke papir mellem pladerne og skære min dej ud. Det kan jeg godt, men her der sikrer jeg mig, Jonna, at det bliver liggende der, hvor jeg har lagt det. Hvis jeg kun lægger et ekstra stykke karton i, så får jeg kun det ekstra tryk. Det jeg også fik ud af det, det var netop, at det ikke flyttede sig, at det blev præcis, hvor jeg havde placeret det. Så er vi nået til de her meget små bogstaver. Men det går. Og jeg stempler dem lige af. Og benytter mig af, at jeg har negle. Så derfor så er det nemt for mig. Forholdsvis nemt for mig at styre det her. Jeg skal lige have den op. Og sikre mig, at den vender den rigtige vej. Det er der. Og så lige på den. Og sætter ned her. Og den næste her. Sådan, og den stempler vi også lige af. Det var ikke nødvendigt på den lille, synes jeg, men denne her skal lige have en tur. Så har vi min øjesten her. Jeg kunne godt have sat noget af det her på med 3D-puder for at få sådan lidt mere dimension på. Og havde jeg sværtet kanterne, ville det måske også give sådan lidt ekstra sådan pow. Der sker ikke noget, når man trykker på linket. Nå, det må vi se, om Camilla hun fikser. Sticky grid. Jeg bruger det jo også, og det har I set, tænker jeg, på sådan en metalplade, som jeg sværter på. Det kunne også være en glasplade. Jeg bruger primært metalpladen, for den er ikke lige så tung som min glasplade, som jeg kun har i rejseudgaven. Men her der sidder et sticky grid. Det sidder fast her, og så putter jeg bare dækdelen på hver gang, og holder den lige på plads med mine magneter, fordi den løfter sig lidt i kanten. Så. Linket virker fint hos nogen. Det er så fint. Et andet sted, jeg bruger sticky grid, og det var det, man så på Lisbeths krabtræf. Det er, hvis man har de her sandwich. Og nu kender jeg kun Big Shot, så jeg ved ikke, hvordan de andre maskiner egentlig bruger pladerne. Men denne her, den består jo, hvis man i hvert fald har denne her base, så har man en tyk base og to flapper. De er sat sammen med noget metal her. Jeg har fået knækket mit hængsel af herovre i den ene side, der skulle sidde sådan en. Og så sidder der en metaldims igennem, noget der sidder på dem her, og holder det hele sammen. Men så skal man flappe op og slås med sådan en lang dims her, når man arbejder. Og det irriterer mig. Så derfor så har jeg gjort det her. Nu skal I se. Og nogle gange flytter de med den ene plade, og andre gange med den anden. Den ene sidder her, og så sidder der to stykker der. Så der er sticky grid på. Det samme er der faktisk på den næste her. Og de hopper faktisk altid med op med den her. Så nu kan jeg bare tage plader af og bruge dem præcis, som jeg gerne vil. Og så sætter jeg dem på her igen. Skulle mit sticky grid
få for meget fnuller på, jamen så smider jeg det ud, og så skærer jeg nogle nye. Jeg har jo ikke brugt et helt ak til at lave det her. Jeg har bare skåret nogle strimler. Og det bliver. Så, det tænker jeg, at det er nogle super tips til, hvordan man kan bruge det der sticky grid. Det var øjestenen. Så havde vi en mere her. Og der skulle vi også bruge nogle bogstaver. Nu fjerner vi lige mit sticky grid her, inden jeg får ødelagt posen her helt. Det er jeg allerede ved at gøre, kan jeg se. Jeg tror bare, vi gør sådan her. Whoops. Så er vi klisterdelen væk. Det virkede på mobilen. Det var godt. Super duper. Det var det ene kort. Så havde vi jo den her, der ligesom kan åbne. Det kan man også bruge på et kort. Og jeg synes bare, vi skal bruge det, som det er. Det vil sige, at vi lige skal have skåret ind. Skulle vi lave kortet denne her vej? Det tænker jeg. Vi laver det denne her vej på denne her. Så nu skal jeg have skåret denne her. Vi starter lige med blonden og ser, om vi nøjes med den, eller vi skal have mere på. Sådan her. Sådan, sådan. Så den tænker jeg, at vi skal have siddende her. Og så skal vi have en sut på her. Og så kunne vi jo i den der lyserøde, der kunne vi jo skrive lækker mos, så det ikke bliver lige så sort, som det der er. Ikke fordi det er fint nok. Så skulle vi ikke gøre det. Og nu tror jeg egentlig... Nej, jeg tror, jeg bruger det her. Nej, jeg finder lige en anden tekstting her. Jeg har så mange af alle de der bogstavting, jeg tænker faktisk godt, at vi kunne bruge. Nej, den bliver for stor. Den bliver for stor. Det var egentlig den, jeg tænkte på. Jeg tænkte på, jeg tror, de bliver for store. Jeg finder lige en mere, så vi bare har noget at prøve med. Der er sådan en der. Jeg synes, det kunne være lidt sjovt, hvis det der mås kom til at stå lidt større. Så nu starter vi med at lave en lækker æske med både den almindelige blonde kant og ja, som er skåret på forhånd. Det har jeg også i hvid. Ja, i hvid og i sort har jeg skåret noget på forkant, men ikke i de andre typer. Men ellers så har jeg masser af de der rammer. Jeg brugte den faktisk også på Lisbeth Traptraf til at lave baggrunde med. Sådan. Så der står lækker. Og så skal vi have skrevet mås. For at tingene ikke bliver væk, så kan man lægge dem over i den her magnetkasse, jeg har lavet. Og den kasse kan I også lave. Fordi der ligger vejledning over i Susannes gruppen på Facebook under opbevaring. Indretning og opbevaring, der kan man se, hvordan man kan lave sådan nogle æsker her. Vi prøver lige den her først. M. Og Å findes ikke i den her, men det laver vi så. Og et S. Og så prøver vi lige at se, om de kan være der. Godt være, de bliver for store, men så bruger jeg en anden. Vi kan skære en anden med det samme. Skal vi ikke det? Hvad er det, der er helt klart favoritten? Når dejen, det forstår jeg så godt. Der er et M, der er et Å, det er der, og så er der et S. Den her er altså godt nok en sygkant, den jeg lige fandt, men jeg tænker, det går nok. Og den er ikke så stor, men vi prøver. Vi skriver lige lækker mås her. Sådan, sådan. Og jeg kører lige igennem. Sådan. Og så
kørte jeg lige adet helt ud i kanten, så det blev ikke så godt. Det er jo sådan, når man bruger de her forskellige skæremaskiner, så hvad hedder det? Hvad var det, jeg ville sige? Når man bruger de her skæremaskiner, så rykker kartonet nogle gange sig. Og det gjorde det så her for mig, enten karton eller dej, og så må man altså på den igen. Og ellers så skal man altid bruge sådan noget som stikkegrid eller magnetplader, hvis man kan få sådan nogle igennem. Og den kvikke vil opdage, at det her alfabet har jeg sat på magnetplade i mine lynlåspose. Og det gør jeg normalt ikke, men det er altså valgt at gøre med det her, fordi det både har et bogstav og en skyggekant. Og så synes jeg faktisk, det er lidt ærgerligt, at det ikke kan være der. Nu skal jeg lave et å. Og da jeg er så heldig, at jeg engang i søsterne Græne, tror jeg det var, købt. Nå ja, vi kunne også noget andet. Men det har jeg ikke. Men nu prøver jeg lige at lave et å her. Hvad det bliver for stort. Der købte jeg den her cirkelpunch, som er lidt større end almindelig hul. Og det kan godt være, at det her å bliver for stort. Men ellers så kan jeg tage sådan en lille en her. Og der har jeg sådan en lille tynd en. Så kan vi lige prikke på den. Og så kan vi prøve at tage en almindelig her. Og så er der måske et lille å. Så ser vi lige. Og ellers så kan man jo bruge en hulforstærker. Nu kan jeg lige tage noget ned her. Så kan man jo vælge. Man har måske nogle hulforstærker, som ikke er så store som den der. Så vil jeg bruge sådan en. Simpelthen finde den her, der står, hvor de hører til. Og så kan jeg gå over og finde dem. Og ellers så har jeg det her sæt, hvor alle mine hulforstærker sidder i. Skal jeg lige finde. Som er købt i sådan nogle Elizabeth Craft Dyes. Så kan jeg kigge her og se, om der skulle være en, jeg kunne bruge til mit å. Og det kunne jeg faktisk godt gøre med den første, fordi den er ikke så stor. Det var bare sådan en lille ting. Så prøver vi at se, hvordan vi kan få den her lækker mos til at være der. Det kan godt være, at jeg vil have noget mere mønsterkarton på, det ved jeg ikke endnu. Nu starter vi lige med at finde ud af, hvordan det skal stå her. Og vi skal lige se, om det her mos kan være der, eller det bliver for stort. Der er bare lidt med de her, og det er emmet, jeg har brugt, men de skal nogle gange sådan lige hjælpes lidt op i spidsen her. Så ser det lidt bedre ud, synes jeg. Så det gør vi lige lidt bedre. Så der kunne stå lækkermås, og vi skal også lige prøve den lille her, som vi har. Og nu synes jeg jo ikke, det bare sådan skal stå på linje. Det må godt være lidt sjovt her. Skal det være sådan noget, eller noget, vi gør her? Det tænker jeg, at det egentlig ville være fint. Hvis man så gerne vil noget mere, så kan man jo gøre det. Og jeg tænker egentlig, at vi skal have en lille smule mere på. Så jeg tager lige og skær en stribe af den her. Det kan være, at jeg også lige skal fjerne mit alfabet. Vi skærer lige sådan en lille stribeting her. Og så putter jeg lige den her ned, så vi får det lidt væk, for ellers så drukner vi. Det er jo det sædvanlige med mig. Det jeg tænkte, at man kunne her, det var, at man kunne sætte sådan en stribe på. Så jeg skal også lige skære lidt i den anden side, fordi den var for stor. Ja, det er pænest med de små. Det tror jeg faktisk også, at jeg selv er til. Men nogle gange, så skal man prøve noget af, inden man finder ud af, om det virker eller ej. Og det her, det er et Shape Dies sæt fra Nelly Snellen, som hedder SD 232.
Og det er altså også en ældre model, så jeg ved ikke, om det kan fås mere. Jeg tænker ikke, at Carsten har det på lager, og jeg ved ikke, om han kan få noget hjem, der er ældre. Men hvis der skulle være nogen, der tænker, så er det det, de vil. Denne her, med de her søde tekster, den hedder D5 D024, og er for design 5. Om den stadigvæk kan fås, der må jeg også indrømme, at det ved jeg ikke altid. Jeg når ikke altid helt at køre igennem min gemmer og få tjekket, om tingene er i hus eller ej. Men ellers så må man nogle gange drømme om noget, man ikke kan få. Sådan har jeg det også nogle gange, når jeg ser nogen lege med noget og tænker, hvorfor har jeg ikke den? Og så kigger jeg på min bankkonto, og så siger jeg, nå, derfor har jeg ikke den. Prøv at se, hvad det gjorde ved baggrunden, at den bare lige fik lidt, der bryder det, uden at det behøver at være en hel masse vildt og voldsomt. Vi skal have lækker mås til at stå heroppe. Det kan også godt være, at vi bare skulle sætte det sådan lidt. Sådan lidt. Så fylder det lidt mere. Lækker mås. Vi har altid tendens til, at det skal være pænt og lige, så det skal det ikke. Jeg bryder med det, Susanne plejer at gøre, så nu får det lov til at sidde lidt skævt på med det. Og der er ikke så lang tid til, at vi er færdige, men vi når en konkurrence mere. Så, have lige lidt tålmodighed med mig. Den næste konkurrence, den løber fra nu og ind til 21.01, sådan cirka. Og det, I skal sætte noget op af, det skal være en dame, en pige, noget i kvindeudgaven. Så er det ellers frit slag. Fordi det er jo pigekort, jeg laver her. Så. En emoji, som afspejler noget dame eller noget pige. Eller noget babypige, må det også gerne være. Sådan her. Og så står der lækker mos her. Fjerner lige dem her. Jo, der var et bogstav, der lige skal over i pakken. Ellers får jeg bare smidt det væk. Hvad er det der? Det er en blå damekjole. Den er godtaget. Så skal vi lige have det her over på. Ja. I er kreative. Det er godt. Vi skal have gang i den der kreativitet. Yes. Er det gravide piger, Annette? Eller hvad står de med? Det er faktisk lidt svært at se. Det er så småt på min iPad. Nå, vi sætter lige den her på. Jeg skal lige have den. Min kort base er en lille smule skæv. Den er en lille smule skæv. Men det går nok. Jeg tager lige en lille smule af heroppe i toppen. Evaika, fantastisk. Jeg synes lige, der blev lidt for meget hvidt heroppe i toppen i forhold til resten af kortet. Så kan man altid lige lave sådan en hurtig. Så ser det lidt bedre ud. Det er der ingen, der opdager, at det er blevet lidt mindre. Så skal vi have det her kort på. Og der har jeg simpelthen tænkt mig, jeg kunne have stemplet i det. Jeg kunne have stemplet i det. Hvad kunne der stå derinde? Jeg har faktisk et stempel, der hedder en lille prinsesse eller sådan noget. Velkommen til verden. Det her det er ikke et sæt, man kan købe, tror jeg. Det er et, jeg fik i en pakke. Hvad er det, de hedder? Månedspakke, de havde. Nå, det ved jeg ikke lige, hvad der skal stå herinde. Det kan være, at jeg bare skriver det med noget tekst på et tidspunkt.
Det kan være navnet på lækkermåsen måske. Men jeg putter lim på bagsiden her. Godt med lim. Og så samler jeg den lige her, så jeg lige kan se, hvor den kommer til at sidde. Sådan der. Så hvis man har det lidt svært ved, at denne her den åbner, så er der et lille tricks. Eller et lille trick. Og det findes i to udgaver. Det ene, skal jeg lige have lidt af limen med min hånd, det er favoritten. E-sæt dots i grøn. Fordi det er det samme som post-it. Det er det samme som sticky grid. Så det kan vi putte på hernede. Så kan vi tage den af og på, ikke en hel masse gange, men nogen gange. Eller også, så tager man noget dobbeltklæbende tape. Det her det er meget tyndt. Hvis det dobbeltklæbende tape skal bruges på samme måde, så putter man det, der skal sidde herpå, sætter det på først, og så kører man det lige et par enkelt gange på huden, så man får lidt af hudfedten af. Man skal bare passe på, at man ikke gør det for meget, fordi så holder det hurtigt op med at klistre. Men har man den her, så anbefaler man, at man bruger den her. Og det jeg simpelthen vil gøre, det er, at jeg vil tage sådan et lille, nu er det bare en post-it, men det kunne også have været et stykke restkarton. Og så vil jeg simpelthen lige køre den her. Sådan. Så er der lidt, der løber ud over kanten, det tager jeg lige af. Og så løfter vi den lige, så kan I se, forhåbentlig, at der er sådan nogle små prikker på. At der er lavet sådan en lille tape. Jeg tager den lige lidt ned. Så er der lidt skygge. Kan I se det? Jeg synes godt, jeg kan se det. Men det sidder i hvert fald lige her på midten. Ja, godt. Og det betyder nu, at nu kan jeg lukke. Og så bliver den der. Og så kan jeg åbne og læse, hvad der står herinde, eller hvad jeg har gemt herinde. Det kunne jo også være nogle billeder af lækkermåsen. Det ved jeg ikke helt, så derfor så lader jeg den lige være blank. Men man kunne sagtens have et stempel, hvor der står velkommen til verden. Så skulle jeg bare have stemplet det, inden jeg puttede det på. Så det eneste, jeg egentlig synes, jeg mangler lidt på denne her, det er faktisk sådan lidt pyntehejs. Og det skal vi lige bruge et par øjeblikke på. Og så er konkurrencen også slut. Nu vil jeg lige ved at glemme det. Så det, jeg vil gøre nu, det er, at vi skal nok lave de sidste færdige. Jeg vil for det første, så vil jeg lige finde originalen her, inden jeg gemmer den væk. Og så vil jeg finde en vinder. Sådan, sådan, sådan. Sådan, sådan, sådan. Og jeg finder en vinder lige om lidt. Og det blev Lone Nakkel. Hvis det er sådan, man siger det, eller så bær over med mig. Du har vundet 75 kroner på et gavekort. 75 kroner. Du skal sende en mail til info@lunahobby.dk. Du skal i emnefeltet skrive vinder. Så skal du skrive, at du i dag har vundet et gavekort på 75 kroner. Om du vil komme og handle i butikken, eller om du gerne vil have tilsendt en kode, så du får dit gavekort og kan bruge det på webshoppen. Og jeg sørger for, at Karsten får jeres navne, så vi får ligesom lavet sådan en dobbelttjek, at I har skrevet, og Karsten tjekker af. Nu skulle vi lige vise den sidste ting, fordi den her har jo stået tørret, så nu tør jeg godt tage den frem igen. Den er tør. Vi gav den jo lige noget ekstra lim. Og det var jo det her lille album, som består af nogle sider. Og så tager jeg lige det her børnealbum frem, jeg er ved at lave. Fordi herinde og forskellige steder i albummet, der kommer til at være nogle lommer, ligesom der er her. Nu kan jeg lige tage den her ud. Og jeg kunne sagtens have sådan en sut nede i en lomme. Jeg kunne også åbne den.
at sætte den her, så den ligesom sidder pænt på kanten. Jeg kunne have arbejdet nogle magneter ind i de her dobbeltlag, så når jeg satte den her, så blev den holdt sammen af magneter. Jeg kan også vælge og sige, at den skal være herpå. Skal jeg lige huske at få den her på plads. Upse, upse. Og så kunne jeg lime den fast, så den sidder på samme måde ligesom på kortet her. Og så kan man her åbne og finde noget mere. Derfor synes jeg, at den er simpelthen så super anvendelig. Netop fordi, at man også kan bruge den i sådan et album. Og jeg ved godt, det er noget, Karsten ikke har. Skal lige finde det. Men jeg ved ikke, om han måske kan få den. Ja, det man også kan bruge, man kan også bruge alle de her Bailene-figurer. Dem har jeg rigtig mange af. Jeg har også noget Marianne i babyudgaver. Og jeg skal lige finde den, jeg leder efter. Hvor den blev af, den er her. Jeg ved ikke, om det er et mærke, Karsten kan få hjem. Men denne her sutflask. Essentials Baby Bottle Dye. Og den hedder Welcome, tror jeg nok. Nej, det gør den ikke. Den hedder SL-ES-CD og 171. Står jeg ned. Jeg lige giver et øjeblik, så I lige kan nå at kigge ned. Sådan der. SL-ES-CD 171. Det er en sutteflaske, og jeg tænker faktisk, at sutteflasken her, jeg lige flytte dem her igen, den går meget godt sammen med denne her sut størrelse. Men jeg ved faktisk ikke, om Marianne har lavet en stor sutteflaske. Men jeg tænker i hvert fald, at sutteflasken her, den bliver også en del af noget, jeg putter i mit album. Og i forhold til de sko, jeg viste før, så skal jeg lige finde min deje, hvor den blev af. Den er her. Så de her sko, jeg startede med at vise, det er en Craft & You deje. Det er heller ikke en, Karsten har hjemme. Men hvis der er stemning for det, kan vi altid spørge ham, om det er noget, han vil tage hjem. Fordi jeg ved, at han har denne her gravide dame, som også er en Craft & You deje. Den gravide dame, hun hedder CW181, og den har han på lager. Jeg har i hvert fald set den på webshoppen forleden dag, men skoen har han ikke. Den hedder CW045, men man kan altid spørge Karsten, om han kan få tingene hjem. Så, det er også noget, der skal i mit babyalbum. Sådan. Så det vi fik lavet i dag, jeg fjerner lige det her, sådan. Det er hele denne her fine forsamling. Den her manglede jeg faktisk lige noget på. Det gør vi lige. To sekunder. Den skulle lige have lidt bling jo. Den skulle have noget, synes jeg. Skal jeg bare lige se, om jeg kan finde noget. Om jeg har noget, der passer lidt i farverne. Der er noget her. Den er lidt bedre, tror jeg. Det her det er også nogle opbevaringskasser. Dem kan jeg faktisk ikke huske, om jeg har lavet live på. Men jeg har lavet live på flere forskellige opbevaringsløsninger. Så det kan man se i den gruppe, der hedder Susannes på Facebook. På YouTube. Hvis man er til sådan nogle ting. Nu sætter vi lige lidt... Blink er det jo ikke som sådan, men vi sætter lidt pynt på her. Jeg skal lige have lidt. Bare en lille smule. Og jeg kommer altid til at lave de her tre ting. Sådan der. Sådan. Så tager vi det lige op, så I kan få lov til at nærstudere her, imens jeg siger skål. Lækker mos. Og det her, det er ikke
Det er ikke en fejl, der er på. Det er Camillas karton, som har en mørkere markering lige på det stykke, jeg har fået med der. Hvis man nu ikke vil have den, hvis man tænker, det kan simpelthen ikke være rigtigt, at det skal være lige der, så tager man, det gør vi lige, så tager man lige sådan nogle her, og sætter lige et par stykker på her. Så kamuflerer vi simpelthen den der lille plet, der var i kartonet. Og det kan man altså godt. Man kan altid finde, jeg skal bare lige have afstanden der. Man kan altid finde en måde at omgås noget på. Det havde ikke gjort noget for mig, men nu gjorde jeg det lige, så I ligesom kan se, at nu den der prik forsvundet. Men det er altså noget, der var i kartonet. Og så er det et almindeligt kort, hvor jeg kan måske lave en dekoration indeni. Og, ikke at forglemme, vi kan åbne sutten. Her har vi en anden. Min øjesten. Hvor vi bare har sat sutten på, uden at bruge omkredsen. Sådan her. Og den sidste. Det er vores lille album. Og det kan jeg jo lave lige så stort, som jeg gerne vil. Og jeg kan pynte det lige, som jeg gerne vil. Men det tænker jeg skal bruges i min datters babybog. Og se her, kan I se, den mørke farve sidder også der og her. Så det var ikke en fejl. Og den deje, vi har brugt som den primære, det er Mariannes COL 1522, og det er sutten. Og jeg skal have lavet en sut her på min, så jeg ligesom kan se, hvad der er. Så brugte vi lækker og øjesten, som er for design 5-sættet, som hedder D5 D024. Og så kan man jo bruge til at skrive de her ting, kan man bruge præcis det dejesæt, man nu måtte have. Så jeg tænker egentlig, at jeg tror, jeg fjerner den der. Det var det for nu. Og tak, fordi I kiggede med. Og hold øje med i næste uge, der sker ting og sager. Der kommer ekstra live i næste uge. Så hold øje. Og tak for nu. Og jeg får uploadet, får lavet billeder og så videre, når jeg har fået noget at spise. Så kan I sove godt, når I når dertil. Hej hej.